det laver vi. Kan man ikke? Hvad hedder det? Men den skal skulle til på det. Smadre. Det er bedste virke, kan man sige. Det var stadig en havn. Ja. Den kommer jeg. Okay. Nej. Ja. Hej Spunk. Hvad så, Bia? Hej Jan. Du ser, er du ude og vlogge igen? Ja. Ja, rigtig. Er du sådan ved at overtage Danish Gamers YouTube-kanal? Ja, inden for en uge, så er det min. Inden for en uge, så er det din? Ja. Sådan. Det er godt. God stil. Thank you. Få lige en festbom. Boom. Yes. Hallo, Sjælle var lige med dig. Du ved mange gange.